I Cirkus Charlie er forestillingen i fuld gang. Artisterne underholder, overrasker og fascinerer. Her er samspillet med publikum i centrum. Det, der er anderledes for os, det er jo, at vi arbejder med publikum, ikke også? I stedet for at arbejde for publikum. Vi er hele tiden på med publikum. Vi fornemmer, hvad der sker blandt publikum, ikke også? Og det arbejder vi med. Livet uden for manegen er langt mere beskedent end i de 2 timer hver aften, hvor artisterne er i fokus. Jeg har mere af mit liv i den her skurvogn, end jeg er nogen andre steder. Altså, jeg er i det, man måske vil kalde mit hjem, eller et eller andet, der er en måned over. Resten af tiden er jeg på turné. For 3 år siden valgte Henrik og hans familie cirkuslivet. Det var der flere grunde til. Det er fordi, vi ikke kan lade være. Det er fordi, vi skal i cirkus. Ikke? Vi har meget fritid, ikke? Hvor vi kan være sammen med vores børn. Som vi ikke har hjemme i en fortravlet parcelhus hver dag. Så det nyder vi rigtig meget. Kunne du godt tænke dig at lave cirkus, når du bliver stor, Birk? Ja. Hvad skulle det så være? Jeg ved det ikke. Klovn ligesom farmand måske? Nej. Nej. Jo. Michael på 19 år er i gang med sin første sæson som jonglør. Det har udviklet ham personligt. Det kunne for et halvt år siden, der var jeg slet ikke turde det. Altså der er meget genert sådan. Og rigtig bange for at vise mig sådan frem. Jeg har fået meget mere selvtillid og sådan. Altså meget mere selvværd. Jeg tør meget mere. Men cirkuslivet betyder også afsavn. Nu er jeg alene. Jeg bor alene herinde, så jeg er meget sådan... Det er lidt ensomt, for jeg kender ikke nogen sådan på min egen alder eller noget. Nogen dansk eller noget. Og jeg har også en kæreste hjemme, som jeg savner meget. Det at få et cirkus til at fungere er en fælles opgave. Alle er med, altså alle er fælles om alle opgaver, ikke? Altså det er ikke sådan noget med, at hver passer sit. Vi har et fælles ansvar, der hedder, at vi skal have en forestilling op og stå hver dag. Alle har ét fælles mål. Det handler om at få forestillingen til at køre, og det lykkes i aften.